Jeg blev engang spurgt, hvordan forklarer man lige hurtigt kristendom, sådan bare det basale? Det synes jeg er et virkelig godt spørgsmål. Det vil jeg prøve at gøre i den her video. Det første, jeg vil nævne, det er, at vi tror på, at der er en Gud. I kristendom tror man på, at der er en Gud, der har skabt hele jorden og hele universet faktisk. Og vi tror også på, at han har skabt os lige her, hvor vi er nu. Og et vigtigt detalje, det er, at vi tror faktisk på den samme Gud, som jøderne tror på. Det er det, vi kalder for det gamle testamente her i Bibelen. For det andet, så tror vi på Jesus. Jesus, som blev født for ca. 2000 år siden i Israel. Og vi tror faktisk på, at Jesus han ikke bare var hvilken som helst person. Nej, vi tror på, at han faktisk var Guds søn. Som jeg sagde tidligere, så tror vi på den samme Gud, som jøderne troede på. Og på det her tidspunkt for ca. 2000 år siden, der gik jøderne og ventede på en messias, en frelser. Og vi tror så på, at Jesus var den her frelser. Jesus han lavede en masse ting her på jorden. Jeg har sikkert hørt om alle de her mirakler, han lavede med. Han forvandlede vand til vin, og han gik på vandet, og han helbredte syge. Og vi tror faktisk, at Jesus han havde autoritet. At han faktisk var noget specielt. Fordi der er så mange ting, han udførte, som man ikke kan forklare. Men inden vi går videre, så er der lige noget, vi skal have slået fast. Da Gud han skabte mennesket, så skabte han os i Edens have, eller paradisets have. Og der havde vi fællesskab med Gud. Vi var tæt med Gud. I Edens have, der valgte Eva at spise af kundskabens træ. Hun valgte hendes egen vej, som ikke er Guds vej. Og det er det, der har ledt til, at vi bliver forvist ud af Edens have. Vi kan ikke længere være sammen med Gud. Og vi fandt ud af, at mennesket faktisk ikke er godt. Eva hun valgte at spise æblet. Hun valgte at følge hendes egen vilje, og ikke Guds vilje. Og det er en vigtig detalje. Fordi i den her verden er der jo masser af krig og ødelæggelse og selviskhed. En masse forfærdelige ting. Men Gud han vil gerne, at vi vælger ham i stedet for, at vi følger hans vej. Derfor har han givet os de 10 bud, og han har virkelig prøvet, følg mig, gør sådan, gør det gode. Men mennesket strider imod. Vi kan ikke gøre det gode fuldstændigt. Gud han vil gerne, at vi skal frelses, at vi skal være sammen med ham. Men det kræver, at vi ikke har nogen synd. Og det har vi jo alle sammen. Så hvad er løsningen på det? Her kommer vi så tilbage til Jesus. For Jesus var jo Messias, der skulle frelse os alle. Men hvad betyder det egentlig? Jo, det fik faktisk den betydning, at Jesus han valgte at dø for vores skyld. Det er nok det vigtigste i kristendommen. Nemlig at Jesus han valgte at dø som et offer for vores skyld. Vi kan ikke selv leve op til alle de her regler og sådan noget, men det kunne Jesus. Jesus han valgte at ofre sig selv, så at vi ikke længere skal være fanget i vores utilstrækkelighed. Nu er vi faktisk gode nok, fordi vi er tilgivet. Og historien slutter ikke her. For Jesus han opstod faktisk fra de døde igen. Og det er først her, kristendommen for alvor begynder at opstå. Fordi nu ser man, han var virkelig noget specielt. Han er virkelig noget specielt. Jesus han gik nemlig rundt på jorden 40 dage efter og viste sig for en masse mennesker, som kunne se og røre ham. Han var faktisk genopstået fra de døde. Han har faktisk autoritet til at gøre det, han gør. Han kan tilgive os for vores synder. Der er faktisk et håb om tilgivelse, et håb om frelse ud af den her verden. Et liv efter døden.